Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen tilbage, drenge og piger. Det er FIFA 16. Hold kæft, hvor jeg er hype for det her, mand. Fordi, som I nok har kunne forstå på min YouTube-kanal, så har FIFA 5 bare været et fucking elendigt spil for mig. Altså, jeg har prøvet gang på gang at komme igen med at lave nogle videoer, og så er det så bare ligesom røget ud i sandet igen, hvis I forstår. Og det synes jeg er pisse ærgerligt. Så derfor tænker jeg, nu vil jeg prøve FIFA 5 eller FIFA 16, og hvis det er godt, så starter jeg med at lave video igen, fordi jeg vil gerne. Men det er svært at lave, altså I må forstå, at det er svært at lave videoer med et spil, man ikke synes det er sjovt. Så er det klart, så kan man ikke lave videoer, der er underholdende. Altså det siger lidt sig selv. Jeg vil lige sige, at grunden til, at jeg ikke har facecam på, det er fordi, at jeg prøvede simpelthen at sætte, altså for det første er min gamle webcam gået i stykker. Så den software, jeg brugte til det, kan jeg ligesom ikke bruge længere. Så prøver jeg bare at bruge mit normale computer. Heller ikke. Fordi så prøvede jeg med OBS, så kunne jeg ikke sætte filen ind i Sony Vegas. Så prøvede jeg i stedet for med, prøvede jeg at lave den om i Windows Movie Maker. Det tog for lang tid. iPad, det virkede heller ikke. Det var bare, altså out of sync. XSplit virkede heller ikke, fordi så var det en forkert format. Eller hvad fanden det var, altså det så fuldstændig forkert ud. Så ja, jeg gider ikke til at forklare det hele, men jeg håber I forstår. Derfor fremover, jeg vil selvfølgelig købe mig et webcam, hvis det bliver så noget af det her, så hurtigt som muligt. Men lige nu er det ikke noget, jeg regner med at købe overhovedet. Så yes, så ved I det. Så vi har en venskabskamp her, som vi starter med, ligesom i... Gjorde vi også i den gamle demo? Det ved jeg ikke. Fuck det. Ja, det gjorde vi nok. Real mod Barcelona. Og som nogle af jer kan se her, så har jeg altså fået... Så har jeg altså fået PS4. Langt om længe. Så yes, det skal nok blive spændende det hele lige her. Det er selvfølgelig ærgerligt, der ikke er facecam på, men sådan er det. Det må I lige leve med i hvert fald. Ronaldo er afsted her. Okay, jeg skal lige hurtigt i gang. Kom igen, Ronaldo. Det er hvad jeg kalder sig af. Hold nu kæft, man. Hvad var det nu, man lærte den der? Jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske, hvordan man laver finten. Det er nok en god idé at lade være med at prøve, fordi så sker sådan nogle ting der. Ja, lad os lige hvor det går op og vinde den kamp her hurtigt. Så kan man ikke ændre indstillinger midt i kampen eller sådan noget, fordi... Er det ikke på... Det kan man ikke engang. Det er jo på langsom. Er det ikke på langsom? Langsom spiltilstand, eller hvad det hedder, eller ja, normal hedder det så. Det er bare på normal spilhastighed, det ser fuldstændig forkert ud, det kan jeg slet ikke spille med. Men ja, vi bliver nødt til at prøve. Hold kæft, hvor er det umuligt at spille med det der. Jamen, jeg synes bare, jeg holder R2 inden, men alligevel så... Så lunder Benzema bare afsted. Jeg kan heller ikke score. Det har vi, det så vi også i FIFA 15, så det er fint. Det var ikke. Okay, det var ikke. Godt så. Og kasse. Amen. Så kender vi jo FIFA igen. Det er trods alt stadig FIFA, jo. Nyt spil. Stadig FIFA. Det ser meget ud, det der. Mangler bare lige et S på det Casilla der, men det er okay. Jeg skal lige skide ting og sager her. Høj, kom igen. Det er jo sagtens tage den endnu. Ja tak, så kører vi.
Wow. Okay, ja. Ja, det kan nås endnu. Wow, så er det der, var helt alene. Så... ja. Sige til, at vi fortsætter, hvor vi slap. Fyre 15, hvor jeg ikke kunne score, har svært ved at forsvare jer en målfelt. Vi fortsætter bare stigen. Første USA-skamp nogensinde. Tabt. Yes. Det var det for den her video her, så om jeg vil prøve mere for USA-demoen, det regner jeg i hvert fald stærkt med, så I kan i hvert fald forvente mere fra min side af, også når vi, hvor vi måske får prøvet lidt food draft eller sådan noget i hvert fald, så yes. Det bliver meget spændende at se i hvert fald, så andet er det ikke at sige end at tusind tak for lige som alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses. Oh!